nedsætter. Det er mig, som du ser. Kæft, John. Hvad er du sluppet ud? Nej, det er kun i dag, min søn skal giftes. Skulle vi se at få lettet røven? Du skal passe på, at han er pisse hisse. Han har slået 2 mænd ihjel. Er det dig eller mig, der har fået bevilget udgang? Ja, det er jo dig, men... Ham den store der, det er min søn. Tillykke. Hvorfor kom du ikke på Rødhuset? Se min søn. Kom her, min ven. Hvis der sigter til galt, skal der altså ikke komme med hos os, du. Hvorfor siger du hele tiden John? Alle unger siger far. For mig er du ikke far, for mig er du bare John. Jeg stikker dig ikke af. Det gør du da. Det har da, så vidt jeg har forstået, gjort adskillige gange. Nå, så du har været nede med min karakter på. Det har jeg da. Så skal du passe på, at du ikke får næsen i klemmen. Giv mig nogle penge. Hold nu kæft, John. Nu er det tid til at få lidt fise. Er der noget, jeg skal gøre for dig? Hvad tænkte du på? Du kan få en dildo op i røven, det er moderne. Jeg kan godt lide kiksekage. Ja, kiksekage. Det er bedre end fis. Er der noget bedre end fis? Kiksekage. Ved du hvad, du er sådan en som dig, og sgu meget bedre i fængsel. Så kan du sidde der og føre dig frem og prale med alle dine løgnhistorier og spille smart. Så kommer din mor sgu nok med noget kiksekage til dig. Jeg stikker ikke af. Spejder, ja. Jeg er en af de få, Amager. som der er meget.